at sige, at alle mine operator siger, at kom på græs. Så det er faktisk første gang, jeg har set det, at de alle sammen er kommet op. Okay, de smutter så også igen nu her. Men det skal jeg kan se, at nu når jeg har landdelen og det, og det er lavet sådan, at de lettere kan komme op på den, så ligger jeg lige for noget UVB-lys nu her, og noget varme. Det synes jeg faktisk er rigtig skægt at se. Nu kan de selvfølgelig godt se, at jeg måske opdager filmen her, men jeg synes, det er lidt pudsigt at se, at de alle tre går på land.